Jeg er sikker på, at jeg kan fortælle dig bare én ting i den her video, som du ikke vidste omkring bikepacking, eller noget, du måske kunne opgradere dit setup med. Det jeg har lige her, og det jeg har lige her, det er det nyeste skud på stammen. Et par Fessic Terra, cykelsko, mountainbikesko er det jo faktisk, og et par Time Special 8 klikpedaler. De laver til endurobrug og bikepacking og touring og alt det, som vi bruger det. Det er virkelig, det er et par virkelig gode klikpedaler. Det er første gang, jeg kører med kliks, og det er første gang, Ellie kører med kliks. Og vi er tilfredse indtil videre. Det giver noget mere momentum nu, når du kører på bakker. Og det giver bare en generelt mere sikker følelse på cyklen, når du kører på sporene. Også når du kører på landevejen. Nogle gange kan du godt have lidt problemer med at klikke dig ud af dem til at starte med. Men det er jo noget, man skal lære. Man skal lige vende sig til, at ens fødder faktisk sidder fast. Men det giver noget mere momentum, og man kan mærke, at der er andre muskelgrupper, der bliver aktiveret i benene. Så det næste her, det er vandfiltre, fordi nu vi er ude og kører alle mulige underlige steder, så nogle gange, så kan vandet godt være lidt sketchy. For eksempel, hvis du tager i Spanien, Østeuropa eller Asien for den sags skyld, så kunne du godt tænke dig, at dit vand bliver filtreret. Det her, det er hvad jeg kunne finde frem til, at det mest kompakte, du kan have med, hvor du faktisk skal opbevare vandet i. Så det her, det er den lille grail. Den bruger du ved, at du åbner den op her, og så fylder du den op med det vand, som du nu er. Den tager 99,9% af alle bakterier og enzymer i vandet med det carbonfilter, der sidder inde i. Så det er jo fantastisk. Og så tager du og presser vandet igennem, og så er det faktisk klar til at drikke. Jeg kan godt lide at fylde den over på sådan noget som de drikkedunk, vi har her, så vi kun bruger den her til at filtrere vandet i, men derved hælder det over i et andet system. Men du kan også opbevare det i den. Det er derfor, vi valgte den, så du kan tage på tur og så kun have grailen med, og så drikker den. Men dem her, det er i hvert fald også anbefalesværdigt. Det ser med støvhætte på. Det er dejligt, sådan, så du ikke får støv i munden. Rammetaske. Den her, den er made by Lukas Bertelsens farmor med mig som director. Så det er mit design. Det er en prototype. Der er nogle ting, vi skal ændre på. Men i hvert fald wrappingen her, det ser rigtig godt ud. Men det er ikke særlig godt, når man skal vaske cyklen, fordi det tager virkelig lang tid at få den fri igen. Men det passer godt til pedalerne, til mokoffensilerne og det hele. Og nede i her, der har jeg sådan noget som min Actarux Alpha ASV i Vitality Blue og min Enduro MT regnbukser. De er fantastiske. Du kan lyne dem op her i siden, sådan så du har noget udluftning og sådan noget. Det samme på Alpha ASV'eren, den kan du også lyne op, sådan så at du kan termoregulere. Jeg har valgt Alpha ASV'eren, fordi at Alpha ASV'eren den passer til de behov, som jeg har. Men du skal lige overveje, om Gore-Tex Homos Rocky er materiale for dig, eller om du sagtens skal gå med f.eks. sådan noget som jeg lige har, en BTAR eller en BTLT. Det kommer an på, hvad for nogle ekstreme forhold du skal ud i, fordi SV betyder severe collisions. Så hvis du laver sådan noget som isklatring, eller laver ekstremsport, og laver mange vilde ting, og godt ved at kunne have din jakke i mange år uden at lave hul i Gore-Tex-membranen, så vil jeg helt klart anbefale en SV'er. Men jeg vil ikke anbefale en SV'er, hvis du bare er en normal bikepacker, og bare normal hverdagsbruger, så vil jeg bare tage en AR eller en LT'er. Det er okay. Og hvad sidder jeg på nu, når jeg cykler? Jeg bruger et par Enduro cykelshorts, når vi kører de længere ture, men jeg prøver at køre uden så meget som muligt. Den her saddle fra Brooks, det er en B17-model i honey brown med kobberbund og kobbernitter. Det synes jeg passer rigtig godt til cyklen her. Men det er virkelig en rigtig god saddle til touring, bikepacking. Du kan også putte den på mountainbiken, hvis du har lyst til, eller hverdagscyklen. Det er helt op til dig. Den er fantastisk, fordi over tid, der kan du smøre den og give den det patina og det udseende, du selv godt kunne tænke dig. Og du kan stramme den op, så den forbliver den hårdhed, som du godt vil have. Jeg kan godt lide, den har lidt blød. Så når du kører op og bakker, så er der en bagkant her, der faktisk holder dig tilbage, så du ikke glider bagover, når du kører på de stejle bakker. Så har vi en nytilkommer her, en Ordnet Classic Waterproof. Det er meningen, at vi skal have et rack tree for Ordnet bagpå, men lige nu har vi bare et standard cykelbagagebær på. Det fungerer også rigtig fint. Det Ordnet rack treen gør, det er, der sidder nogle gummiklodser og noget om bagpå, så de ikke vipper så meget taskerne. Men vi skal teste dem af her på Bornholm, så jeg vil lave et senere review, hvor jeg fortæller og går mere dybden omkring netop den her taske her. Snackpacks fra AGU. Vi har dem i orange, kalder de faktisk. Orange brun, men jeg vil mere sige, det er sådan en sandfarvet Cody. Der bruger vi de her Elite drikkedunk. Det her det er en Elite Fly 950'er, og det her det er en 750'er. Støvhatten, som vi snakkede om tidligere, virkelig, virkelig lækkert. Den her den er uden støvhat, det er lidt ærgerligt, men du kan også montere støvhatten over på ved at klikke den af og putte den på sådan her. Så det er meget nemt. Men næste step, det er ergonomiske greb. Det er et must, når du kører langt. Du kan hvile din hånd med forskellige. Jeg har rykket bøjlerne ind her, så jeg kan holde på styret sådan her, hvor Ellen hun har dem herude med mit styr. Det er meget, meget bredt, så jeg har ikke brug for dem herude. Sidespejlet, så du ikke bliver kørt ned på de danske landeveje eller landeveje ude i Europa.
en Garmin e-track, sådan så du kan finde vej, eller i hvert fald komme ud på nogle eventyrlige spor, du aldrig nogensinde vil finde uden den her GPS her. Den er meget eventyrlig. Men jeg er virkelig glad for den. Det er en 5 år gammel GPS, eller mere. Jeg fandt den i sneen på Island. Jeg tænker, det var meningen. Jeg havde brug for at finde vej, og det hjalp mig med. Så det er sådan, jeg har den. Men det er i hvert fald værd at investere i en e-track brugt. Du kan få meget glæde ud af den. Foran her har vi en Magshine Atli 2000 lumens. Den er meget, meget kraftig, så du skal lige tænke dig om, når du kører med den. Du skal ikke putte noget varmt foran. Nej, du skal ikke putte noget foran, fordi den sætter ild i det, og du skal blænde den godt nedad, fordi så blænder den bilisterne, og det bliver de ikke særlig tilfreds med. Det her, det er cykelhjelm, jeg bruger, nu når vi er ude. Den har et DJI Action 4 monteret foran. Det er det actionkamera, vi bruger til at filme stories og alle de her ting. Jeg er i gang med at teste det her kamera af. Jeg vil lave en mere dybdegående video på, hvor jeg fortæller om, hvad jeg synes er godt, og hvad jeg synes er dårligt omkring det. Så hold op og tage omkring det. Men laser, det er det mærke, jeg har fundet ud af, der passer rigtig godt til min hovedform. Så jeg vil anbefale dig at gå ud og prøve dem alle sammen. Prøv at se, hvordan det sidder lidt. Prøv at spænde den godt hårdt til. Fordi at nu når dit hoved og dine blodår de udvider sig, så vil du mærke forskellige tryk andre steder. Så giv den et ekstra klik. Mærk lige, hvordan den sidder, når du ryster hovedet lidt rundt. Fordi så ved du, om det er en cykelhjelm, der trykker på tændingerne. Jeg har meget problemer med mærker. For eksempel Oakley, Airbus og mange af de andre mærker, at de trykker mig meget her på tændingen, fordi man har lavet buningen meget sådan skarp i det. Hvor at laseren, den er sådan lidt mere normal hovedform, vil jeg kalde det. Så alt efter, hvordan dit hoved er, og hvordan dit hår sidder, og alle de her ting, så til at prøve det. Impalaen med MISP, det er en virkelig, virkelig dejlig hjelm. Jeg havde en anden model før, som var uden MISP. Jeg vil sige, at udluftningen i den er bedre, og jeg sveder ikke så meget på hovedet. Det er min forsikring, en Pili R1535, og jeg har lavet en video omkring, hvor jeg fortæller om, hvad jeg bruger den her til, hvad jeg har nede i den og alt sådan noget, så den kan du se lige heroppe. Så jeg vil ikke gå så meget i dybden med den. Så fælge, dæk og drivlinje. Der kører vi som kæde en SRAM Eagle Powerlink i guld. Man kan også få den i Chameleon. Så kører vi nogle Svalbe Marathon Elite dæk med brun dækkant. Og så kører vi Omium's standard fælge, som ikke kan sættes op i tubeless. Det fandt vi ud af. Og så kører vi en 11-gear skirgruppe bagpå standard fra SRAM. Foran her, der kører vi et Svalbe Billy Bunker. Det er også standard level, SRAM bremser, og vi bruger Mokov ventiler, fordi vi bruger ventilhætten og holderen fra Mokov tubeless ventilerne, så vi får lidt orange bling, så det passer til pedalerne og til wrapping heroppe. Baghjulet, det vil jeg sige, at det er det perfekte touringdæk. Det fungerer okay på offroad. Du står forholdsvis godt fast, fordi vi har en lille bitte smule mønster ude i siderne, så når du drejer i svingene, så tager det okay fat. Nej, vi er glatte på midtersiden, sådan så at du faktisk kan få noget fart på langsiderne foran. Der har vi en lille bitte smule mere mønster. Det er noget nubret dæk, jeg vil sige, at det er til grus, tracks og normale landeveje. Det fungerer super fantastisk. Det er et rigtig, rigtig godt setup, synes vi. Kan du huske, at jeg sagde i starten af den her video, at jeg helt sikkert ville kunne fortælle dig én ting i den her video, som du kunne bruge til noget. Det håber jeg, har gjort. Hvis du har nogle spørgsmål eller andet, så lad os starte en dialog nede i kommentarfeltet, og lad os snakke om bikepacking, om hvor fantastisk det er, og hvad du måske har oplevet. Har du nogle anbefalinger til os andre, så kom endelig med dem. Men i hvert fald, det her det er mit setup, det er mit 2023 setup, eller slut 2023 setup, Nordkap Edition kan vi vel kalde det. Så det er det setup, jeg kommer til at køre med til Nordkap den 4. oktober. Det glæder jeg mig rigtig meget til, og hjem igen selvfølgelig. Så vi ser, hvordan det kommer til at se ud i 24, så hold dig opdateret. Vi ses.